bitch, jeg må komme med, man. Yes. Fedt, mand. Må du? Jeg skal være så fucking stiv, man. Det skal jeg fandme også, mand. Lækker flere. Gutter, nu! Nu! Benji, du kan ikke sove hos mig. Du ved, der er en tøs, der kommer hjem, og du kan ikke sove hos mig. Mirte, jeg har lavet mor sove hos dig. Du ved, vi skal... Ja. Fuck det der, jeg finder et andet sted. Fuck Magne, en lille luder. Nu kan jeg ikke have nogen sted at sove. Nu er jeg nødt til at finde et sted på gaden. Fuck, mand. Min mor slår mig sgu da ihjel. Hvad sker der, gutter? Oh shit, min mor er skrevet. Hvor har du været henne? Jeg blev brændt af min kammerat, og jeg har drukket for meget, så jeg tog det til hjem. Det er simpelthen ikke okay. En anden gang, så må du ringe. Vi bliver jo super bekymrede, når du ikke kommer hjem. Undskyld mor, jeg skal aldrig gøre det igen. Det er i orden. Så længe du har det godt. Men der går altså nok lidt tid, før du skal se fest.